Ja, jeg vil gerne starte med at redegøre for cosinus, sinus og tangens i retvinklet trekanter. Jeg tager en trekant. En retvinkel, vinkel C, og vinkel A, og B. Ja, og derfor så kalder jeg det A, C og B. Okay. Hvad hedder det? Sinus til vinkel A. Det er den modstående katete, som så er A, divideret med hypotenusen, som er C. Det var altså modstående divideret med hypotenusen. Okay. Og cosinus til vinklen A, den er så den hovedslægtige katete, som er B, divideret med hypotenusen C. Og ja, hvad skal være her? Hvad skal jeg se? Og det var altså den hovedslægtige divideret med hypotenusen. Og tangent til vinklen A, det er så den modstående katete divideret med den hovedslægtige katete. Så det er altså A divideret med B. Nu skriver jeg lige hovedlægningen. Okay, og jeg vil så gerne bevise de tre sætninger. Derfor så tegner jeg en enhedscirkel, en koordinatcirkel. Jeg lægger så. Og der vil så fra midten og ud til cirklen, der vil så altid være afstanden 1. Ja. Og så tegner jeg altså en trekant. Ja. Og jeg kan den her vinkel have A, retvinkel C og B. Så tegner jeg så også en trekant herinde, som så bliver ensvinklet med den store trekant, hvor den her afstand så er 1, fordi det var enhedsvinkel, og jeg kalder den her for S, og den her for R. Den her vinkel. Ja, og det er så stadigvæk, den her side hedder stadigvæk A, den her side hedder C, og den her side hedder B. Den her side. Okay, og da jeg jo så sagde før, hvis jeg går ud fra de sætninger, jeg har skrevet herovre, så sinus til A, det vil så være den modstående herovre. Så jeg kalder den her for sinus A, og den hovedslægtende kalder jeg for cosinus A. Okay. Eftersom jeg sagde jo, at de to trekanter her var ensvinklet, så ved jeg altså, at det gælder sinus A divideret med, og det er jo så den her, det vil så være divideret med A, og cosinus A divideret med, som altså svarer til den her, til B, og i den lille trekant her 1, divideret med C i den store trekant. Okay. Så vil jeg altså lige starte med at tage sinus til A, og det vil jeg gerne bevise ved at det beviser jeg ved, at jeg isolerer den i det her udtryk. Yep. Og det gør jeg jo bare ved gangen med A. Sådan det bliver sinus til A er lige med A divideret med C. Og det er jo så det, der står herovre. Så jeg har altså bevist sinus til A. Jeg vil også gerne bevise cosinus til A. Og det gør jeg så på samme måde ved at isolere det i udtrykket cosinus A divideret med B er lige med 1 over C. Og igen ganger jeg med B,
så cosinus A, som jeg har skrevet herovre, og B divideret med C. Til sidst skal jeg lige tage tangent. Og som jeg har skrevet derovre, så er tangent den modstående divideret med den modsliggende. Og den modstående, eller nej, undskyld, tangent er lige med sinus til A divideret med cosinus til A. Og sinus A har jeg også skrevet herovre, det er lige med A divideret med C, så divideret med cosinus til A, som er B divideret med C. Og C. Og når man dividerer to brøker, så skal man bare gange med den omvendte brøk. Derfor så bliver det så A divideret med C gange C divideret med B. Og de to går så ud med hinanden, så det bliver A divideret med B, som jo så er det, jeg har skrevet herovre. Vi er klar. Ja, så vil jeg gerne redegøre for cosinusrelationerne. Nu skal vi op. Og til forskel med dem, vi snakkede om før, med sinus og cosinus og tangens, så gælder cosinusrelationerne for alle trekanter, også den der helt retningen. Og det lyder som følgende. C er lige med, altså i anden er lige med A i anden plus B i anden minus 2AB gange cosinus til C. Og ligeledes kan man for B sige B i anden er lige med A i anden plus C i anden minus 2AC gange cosinus til B. Og ved A hedder det A i anden er lige med B i anden plus C i anden minus 2BC gange cosinus til A. Okay, og jeg vil gerne bevise den øverste af dem, altså C i anden er lige med A i anden plus B i anden minus 2AB gange cosinus C. Så jeg tegner en kort trekant. Det ser sådan her ud, og jeg kalder så den her for B, den her for A, og den her for C. Derfor kommer den her ned til A, den her hedder B, og den her hedder C. Ja, jeg tegner så en streg ned igennem trekanten, og så bliver jeg altså retvinklet herude. Og så kalder jeg den her højden til A. Så vil jeg også gerne de to stykker her, der er det her stykke her, kalder jeg altså x. Og eftersom hele stykket hedder A, bliver det her stykke altså A minus x. Okay. Jeg vil gerne starte med, da jeg skal finde noget med C, så ved jeg altså, at Pythagoras gælder ved den her trekant, altså trekant, jeg kalder det her stykke D, det er stedet for D, så derfor så finder jeg Pythagoras, udregner jeg Pythagoras i trekant ABD. Og det bliver altså C i anden er lige med den her i anden, altså A minus x i anden plus højden til A på A i anden. Okay. I udtrykket herover der indgår på A jo ikke, så derfor så vil jeg gerne finde et andet udtryk for det, jeg kan sætte ind i stedet for. Så derfor, den her glemmer jeg lige til videre. Derfor tager jeg også Pythagoras på den anden trekant. Eller, jeg starter lige med at realisere den herovre. Okay, det bliver altså ax i anden, som a minus x i anden, det kan jeg også skrive sådan her, plus hn i anden. Der udregner vi det her. Det bliver altså a i anden minus, det er altså minus ax, og det bliver det også som en gang af de her to, så det bliver altså minus 2 ax. Og x minus x gange minus x, det bliver plus x i anden, plus højden af a i anden. Ja, og
det er altså bare højden af n er lige med b i n minus x i n. Og det her udtryk her, så det er altså ind heroppe i den første formel, vi lavede. Så det gør jeg herovre. C i n er lige med, det var så a i n minus 2ax plus x i n, og det bliver så plus højden af i n, og eftersom det er en plus parentes, så kan jeg bare ophøje parentesen og skrive plus b i n minus x i n. Okay, man kan da se, de her to går ud med hinanden, og der kommer altså til at stå a i n plus b i n minus 2ax. Nu begynder det lidt mere at ligne noget herovre, men x, den er altså ikke med i, den oprindelige formel derovre, så derfor skal vi lige have fjernet x. Yes. Ja. Jeg skulle så have fjernet x fra ligningen, og det gør jeg så ved at tage cosinus til vinklen c i trekant ACD. Det er altså cosinus c er lige med, og det er jo så den hovedliggende katete, som er x, og divideret med hypotenusen, som er b. Ja, og så hvis jeg skal isolere x, så er det helt simpelt, det er bare gange med b, så det bliver x er lige med b gange cosinus til c. Det var det udtryk, jeg skulle bruge, og det sætter jeg ind her på x's plads. Så det bliver c i n er lige med a i n plus b i n minus 2a, så kommer udtrykket så ind her, b gange cosinus til c. Og det var altså den formel, jeg ville bevise, og derfor er det